Det første, der sker, er simpelthen, at vi bliver introduceret til skibets besætning. Jeg er ude at sejle med T-klassen, og ja, det er Emilie Rosenberg, der er ude at sejle, altså inden for Y-klassen. Jeg arbejder sammen med mig i grupperne, og vi arbejder sammen, og så har vi introduceret opgaverne nu her, hvor han forklarer, hvor opgaverne er. Lige før har vi der, hvor vi fik introduceret besætning og sådan noget, fik vi også at vide, hvad vi måtte og hvad vi ikke måtte, og sådan noget, ombord på skibet. Og det næste, der sker nu, det er, at vi ligger fra havnen. Når vi kommer ind til havnen, så får vi et foredrag, hvor vi kan få lov til at spørge om alt mulige ting under om hvordan det er at arbejde med sejlads og sådan noget. Hvor han lige nu forklarer han for eksempel noget om, hvordan de redder folk op af vandet, som er faldet ud af over bord og sådan noget. Så her så gælder det så selvfølgelig om at stille en masse spørgsmål og skrive en masse noter og sådan noget ned. Så hvis det nu for eksempel er noget interessant for dig, har du lyst til at være det her, når du bliver ældre og sådan noget. Der er ikke gode chancer, men der er næsten gode chancer, når det var det. Så får vi en retning. Det næste, der sker, er, at vi får noget navigationsundervisning. Og det har vi en meget sød kvinde til at fortælle os, hvordan man gør. Og hun demonstrerer simpelthen på det her videoklip, hvordan man gør. Og jeg sidder sådan og forklarer, hvad det er, hun siger og sådan noget indover. Og så viser jeg det med musen. Vi skal sætte en retning fra virkelighed ind i kortet. Nu har hun en parallel lineal. Og den hedder en parallel lineal, fordi den kan parallelt forskydes. Så lige nu går den her retning. Og så, hvis det var til det her fyr, vi havde pejlet, så kan vi jo parallelt forskyde den her, så man ikke skal tænke så meget over, hvor præcis man ligger. Men så kan vi bare skubbe op, sådan der, og så tegne en strand. Så ved vi nemlig, at vi ligger i den her stykke her. Vi ved, at vi ligger her omkring. Et eller andet sted i den her retning fra fyret. Så derfor så skal vi have en anden pejling for ligesom at lave det kryds der. Det kunne fx være her ved masten. Så vi gør sådan der. Nu tager jeg bare lige og laver en streg her. Op. Og så har vi vores position. Ja, det er så vores position, ikke? Jep, så var vi ude, og så skulle vi anvende det i virkeligheden. Og her er der så en videoklip af mig, der pejler, hvor hun tjekker, hvor vi finder ud af, hvilke gradermål der er. Og så skriver vi dem så ned på vores kort, som er med i vores opgaveark.
Her kan I så se det forventede resultat. Og her har vi vores resultat. Det er meget tæt på hinanden. Den næste opgave, den gik ud på, at vi skulle hejse en mand op i, eller en person op i, sådan en tovs her. Du kan se, at drengene er ved at gøre det. Som er beskrevet mere tydeligt i vores, opgave. Men vi har ikke så meget videoklip fra den her, fordi at den failede lidt, fordi at Noah kom til at trykke på zoom-knappen. Og så er det helt inde, så man kan ikke se noget som helst. Man kan høre, hvad vi siger, men det giver ikke så god mening i en videorapport. Men det der sker, det er, at der er en, der får sådan en sele på, og så står den anden og skal trække den her snor og hejse ham op. Og så skal vi finde ud af, hvor meget snorkraft der er, og hvor meget kraft du bruger på at trække og alt muligt. Om hvilken vinkel du bruger mest kraft på at trække, og så videre. Og det er så den næste opgave har vi været inde og forberede her inde i et rum, der hvor vi også fik det der foredrag med ham manden. Nu skal vi så se om det fungerer. Men det der er sket først, det er at vi havde et lille reagensglas, så vi skulle fylde op med sand, så vi skulle udregne den fortrængte væske, så vi kunne finde ud af hvor meget sand der skulle ned i det her, så det kom ud til et bestemt streg på det her reagensglas, uden at det sank. Og derfor skulle vi passe på, at vi ikke kom for meget, og hvis det blev for let, så kom det ikke helt ned, der hvor det skulle. Det var ligesom for at finde ud af, hvor meget, men ligesom når man lavede en båd, hvor meget det skulle ned i vandet. Sandet, det puttede vi så i, og så her kan du så se vores resultat. Og det bliver så selvfølgelig regnet ned i regnearket, som er selvfølgelig er inde på regnearket, så du kan kigge der. Og nu skal vi se her. Og vi kommer så også ind på nogle fejlkilder. Så kan der være en afvigelse i længden per mål. Højden for eksempel eller ja, i målefejl. Ja, og hvilken en af de her tre er den største mål, eller den største fejlkilde? Målefejl. Ja, og det var så det. Du kunne så høre vores fejlkilder og sådan noget. Og det var så den tur. Og det sidste der skete, det var faktisk, at mig, vi vandt vores gruppe, så vi var de bedste, der var afsted på den sejladstur. Altså ikke i det hele, men når vi var afsted, var vi de bedste. Og ja, det gik faktisk rigtig godt, og det var en rigtig hyggelig dag, og vi fik oplevet en masse, og vi lærte en masse om, hvordan man navigerede og sådan noget. Så vi ikke havde hørt noget før, og vi havde også kigget på en masse ting, når vi skulle derud og prøve en masse teori praktisk, og det var ret fedt. Og det var så min videoreportage.